Dette lille stykke er uddrag af et større guitarværk af ingen ringere end Johan Ludvig Heiberg, den person, der vel mere end nogen anden personificerer guldalderen i Danmark. I forrige udsendelse hørte de om Peder Schall, en af de første, der anvendte den seksstrengede guitar i landet. Nu vil jeg lade stafetten gå videre til Heiberg, som Peder Schall mødte i Paris omkring 1820, på et tidspunkt af sit liv, hvor Heiberg var endnu meget optaget af guitarspillet. Det kan man blandt andet læse om i digteren Carsten Haugs erindringer. Haug dyrkede også gitaren med stor begejstring. Heiberg lagde sig dengang med megen flid efter at spille guitar. Ja, han havde endnu komponeret nogle smukke variationer til en nordisk alfesang, som han lod trykke i Paris. Han var den første, der gav mig undervisning i guitarspil. Han var også den, der først gjorde mig opmærksom på Bellmans sange, og efter min anmodning nedskrev han flere af melodierne hertil, som jeg ofte har spillet og fundet trøst i siden under lang sygdom. Enkelte gange, når jeg ikke befandt mig vel, kom han til mig og gik ikke bort, før han havde bragt mig til at glemme min sygdom med sin sang og sit guitarspil. Selvom Heiberg var meget ambitiøs med guitariet i denne periode af sit liv, og faktisk både underviste, spillede offentligt og selv tog timer hos enten Carcassi, Molino eller en af de andre guitarhelte, der på det tidspunkt var aktive i Paris, blev det jo som bekendt ikke som guitarspiller, han skulle blive udødeliggjort i Danmark. Men han var stolt over sine ungdomsmeritter ud i musikken, selvom han senere kaldte den offentliggjorte komposition for en ydmygende erindring. Den danske guitarguldalder har der også en hel del mere at byde på. Hør blot Henrik Rungs store polonæse opus 2 nr. 1, spillet af Leif Christensen, på en original 1800-tals guitar. Thank you.
Henrik Rung er vel nok den mest interessante og betydelige skikkelse i den danske afart af den store guitarmani, der fra 1820'erne og frem til 1850'erne greb Europa. Hans livslange kærlighed til instrumentet var nu ikke alene inspireret udefra, men var som end begyndt i hans fødeby Næstved, hvor han lærte at spille guitar af en lokal spillelærerinde, sandsynligvis Hanne Irgens, der senere blev forfatter under pseudonymet Herman Lange. Det var ikke velanset, at en institutbestyrerinde i Næstved sådan gav sig af med at skrive romaner. Der findes et par små sange af hende med et meget simpelt guitarakkompagnement, så det er sikkert kun det allermest nødvendige, den unge Rung har kunnet lære af hende. Myten fortæller, at det egentlig var under et langt sygeleje, en knælidelse, han havde pådraget sig under ridning, at han brugte tiden til at dygtiggøre sig ind til virtuositet på gitaren. At det lykkedes ham til fulde, vidner de store, trykte soloer om. De er helt enestående blandt de mange udgivelser, der så dagens lys i denne glansperiode for gitaren. Forlagenes normale kunder, de mange amatører rundt i hjemmene, har sikkert heller ikke kunne stille meget op over for de virtuose krav, denne musik stillede.
Det var Henrik Rungs Allegro opus 4, nummer 2, efterfulgt af Presto opus 4, nummer 4. Fra efteråret 1828 fik Rung ansættelse i det kongelige kapel. Godt hjulpet af sine færdigheder som guitarspiller, havde han hurtigt kunne lære sig at betjene kontrabassen, og det var med dette instrument, han tog sine første skridt i det danske musikliv. Samtidig komponerede han, og efter premieren på et af de tidlige værker, syngespillet Svend Dyrings Hus, blev han belønnet med et stort rejselegat, der gav ham mulighed for at studere i udlandet. Han nåede til flere europæiske storbyer, men det var Rom, der i særlig grad tiltrak ham. Her mødte han Bertel Thorvaldsen og sluttede sig til kredsen af skandinaviske kunstnere omkring billedhuggeren. Han er sikkert blevet helt særlig velkommen på grund af sin smukke sangstemme og flotte guitarspil. Gitaren var meget populær blandt skandinaverne, og selveste Thorvaldsen var en ivrig dyrker af instrumentet. Af ham lærte Rung en italiensk tarantella, et gitarstykke, som ofte figurerer i beskrivelser af festlige sammenkomster. Carsten Hauk fortæller i sine erindringer om et sådan kunstnerparti i Rom. Der blev da hentet brød, skinke, salat og et par folietter vin. Alt slik kunne man dengang have for godt køb, og der fandtes bestandig en eller anden af kunstnerne, der gerne besørgede indkøbet. Nu blev der sunget og spillet på guitar og fortalt lystige historier og anekdoter, især sådanne, der havde tildraget sig mellem kunstnerne selv. Thorvaldsen greb da under tiden også gitaren og spillede meget smukt og med virkelig færdighed. Disse aftener erindrer jeg som nogle af de behageligste, jeg tilbragte i Rom. Thorvaldsens tarantel benyttede Rung siden med stor effekt, både i en guitartasset og i musikken til Gioacchino af H.P. Holst, hvor den bliver danset af Fru Heiberg og Bournonville. Senere blev den yderligere kendt ved opførelser af Ibsens Et dukkehjem. I 1839 vendte Rung tilbage til København og blev ansat som syngemester ved Det Kongelige Teater. Ikke blot i denne funktion, og som komponist af syngespil og operaer, gjorde han lykke, men også hans fine romancer og sange blev umådeligt populære. En meget stor del af disse er forsynet med både klaver og guitarakkompagnement. De skal nu høre to sange af Henrik Rung. Først balladen om havfruen med tekst af B.S. Ingemann. En lidt vidtløftig tekst om ynglingen, der bliver trukket i dybet af den lokkende havfrue. Pas på, unge mænd, at ikke erotikkens fare drager jer i afgrunden.
Efter B.S. Ingemanns Havfruen synger Bodil Gymoes En vårnat med tekst af den norske digter Johan S. Velhaven. Det var ikke blot, når Henrik Rung var på arbejde, han beskæftigede sig med musik. Nej, hans hjem, hvor både hans kone og deres tre børn var ivrige musikdyrkere, syede og boblede af musikalsk aktivitet. Når farmand om aftenen kom hjem, sagde han, så lukker vi butikken. Og så gik det løs med at spille og synge. Duoer, trioer, kvartetter for mange forskellige instrumenter blev komponeret og spillet i det rungske hjem. Men allerbedst var det, syntes børnene, når far tog gitaren frem og gav sig til at improvisere. Carl Trane skriver i sin rumbiografi om dette. Hans improvisationer, der altid faldt i det alvorlige og drømmende, var uforlignelige. Og hans overlegne teknik, der tillod ham de største vanskeligheder, bevirkede, at alt, hvad han spillede, havde den herligste klang. Gitaren var et centralt instrument i det rungske hjem, og den yngste søn, Frederik Rung, blev tidligt en fremragende guitarspiller. Ja, allerede som 12-årig begyndte han sin musikalske karriere som guitarspiller på Det Kongelige Teater. Det var bag scenen i Barberen i Sevilla. Han skulle senere udvikle sig til en betydelig skikkelse i den danske musikhistorie, både som komponist og som dirigent. Han var således den første i Danmark, der dirigerede hele Wagners Nibelungens Ring. Nogle af Frederiks små guitarstykker er samlet i to hæfter, albumsblade. De er udgivet på Wilhelm Hansens musikforlag i 1898. De skal her høre La Melanconia og Etude. Thank you.
I næste udsendelse skal de høre et udvalg af de kompositioner, Henrik Rung skrev til Hjemmebro. Her slutter vi af med nogle duetter, der er skrevet af Frederik Rung som 17-årig. De vidner om den solide lærdom og inspiration, som børnene modtog i syngemesterens hjem. Men må ikke farmand har haft en lille finger med i spillet. De fire stykker, tre andanter og en allegro, er egentlig skrevet for mandolin og guitar. Men kendskabet til både tidens og det rungske hjems praksis gør det legitimt at spille musikken for et andet melodiinstrument. Her hører de stykkerne udført på fløjte. Guitarstemmen er den helt originale, selvom vi ved, at Frederik livet igennem spillede på et instrument, der både adskilte sig fra farens og den moderne koncertgitar. Der var tale om en såkaldt harpegitar, et stort møbel, der nu hænger på Musikhistorisk Museum. Det blev stillet på gulvet som en cello og har måske lydt mørkere og kraftigere end det, de nu skal høre. Det var i øvrigt et instrument, han havde modtaget som gave af selveste fru Heiberg. Men igen, man spillede på, hvad der var for hånden. De hører Karl Levkovits på fløjte.